Hej alle sammen og velkommen til den her kanal med Mathias Bjerregaard og Mig, Niklas. Niklas, ja. Vi vil nok lave noget CSGO, måske noget Spooky's House og måske også noget Five Nights at Freddy's. Men det er bare lige sådan den første video. Ikke også, Niklas? Ja. Og CSGO, det bliver nok mest competitive. Ja, det der. Eller noget deathmatch nogle gange eller noget. Ja. Yeah. Men jeg tror bare at I skal like den her video her, og så vente på en ny video, og så abonnere. Og hvad skal de ellers, Niklas? Og I må gerne skrive i kommentaren. Det må de. Men det var så set bare det for den her video. Vi ses.